eller whisky. Kan du egentlig regulere dig selv? Altså har du evnen til at være selvregulerende? Det er noget, som optager mig meget. Jeg har været så heldig her i weekenden at undervise en række dejlige studerende, som har haft fokus på det her med selvregulering. Den første proces i selvregulering, det er, at du faktisk er i stand til at mærke dig selv. Det kan egentlig bare være det at kunne mærke, hvilken følelse du har, og registrere den. Det vil sige, at du får bevidsthed på, hvad føler jeg lige nu. Du får bevidsthed på, hvad er det egentlig for nogle tankespiraler, der bare kører. Kører de automatisk, eller har jeg valgt, hvilke tanker jeg vil lytte til? Den næste del, det er, hvordan er min krop? Altså, hvordan har min krop det? Kan jeg overhovedet mærke, hvordan at den her følelse, den forplanter sig ned og tager bolig i min krop? Fordi påstanden er lidt, at enhver følelse sidder et sted i kroppen. Og hvis du så kunne mærke det sted, hvilket budskab og hvilket behov ligger der bag den følelse? Eller det område, som der måske opstår smerte i eller spændinger? Så har du nogensinde overvejet at prøve at tale til stedet? Eller at mærke stedet og egentlig lytte ind, ikke så meget sådan med dine ører, men mere sådan med din bevidsthed? Hvad er der brug for lige nu? Og hvis du oplever, at der så kommer et svar, har du så prøvet det der med rent faktisk at give området eller at give følelsen det, du har brug for? Det vil sige, at du bliver regulerende, altså selvregulerende i dine egne behov. At du ikke længere behøver at gå ud i verden og få opfyldt af andre mennesker af, eller af vilkår og omstændigheder det, du har brug for. Det vil sige, man kan også kalde det at være selvforsynende. Det er ikke fordi, at vi skal rende rundt ikke og interagere med andre mennesker, som jeg ser det. Jeg tænker, at der er en grund til, at vi er født ind i verden, når der er en masse andre mennesker, og at vi så er en del af det fællesskab, som opstår, når det er, at der er flere mennesker samlet et sted. Så en måde for eksempel på en endnu mere hensigtsmæssig måde at interagere i et fællesskab og tage aktiv del, det er faktisk ved, at det er dig, der tager ansvar for, hvordan du matcher dine behov og hvordan du regulerer dig selv. Så er det også bare 100 gange nemmere at gå ind i fællesskabet og sige, hey, jeg har faktisk de her ting at byde ind med. Og hvordan kan vi alle sammen arbejde på det store fælles, kan man sige, det fælles tredje? Det er bare noget nemmere, når du ikke behøver at gå rundt og hige efter, at andre mennesker skal opfylde dine behov. Men at du faktisk er i stand til helt selv at sørge for det. Og en af de metoder, det er rent faktisk at kunne mærke sig selv. Og det er at kunne give sig selv lige præcis det, der er brug for. Så en god lille enkel øvelse, det er måske at stoppe op, når du er i en livssituation, når du mærker en følelse. Lige træk vejret ind. Og så lige mærke efter i kroppen, hvor er det allermest insisterende område, som taler til dig lige nu. Når du mærker det, så prøv at tage kontakt til stedet. Og have fornemmelsen af, at du kan kommunikere og spørge, hvad er der brug for lige nu. Hvis alt var muligt, hvad er der brug for? Det kunne være for eksempel, at stedet sagde, at jeg har brug for kærlighed eller omsorg. Okay, omsorg og kærlighed, hvordan er det for dig? Nå, så skal jeg egentlig bare lige holde om mig selv. Så prøv bare lige at holde om dig selv. Og prøv bare lige at have dig selv. En anden mulighed er også at prøve at trække vejret til stedet. Så du trækker vejret ind og ud af stedet. Og trækker vejret ind og ud fra stedet. Og prøv bare at blive ved med at trække vejret ind, til du har fornemmelsen af, at der kommer en form for release, eller der kommer en form for harmoniseret tilstand. Og egentlig bare gå igennem livet på den her måde, at regulere dig selv, hver gang der opstår en følelse, en tanke eller noget, du skal reagere på. Og så prøv at se, hvordan din reaktion så vil være. Hvilke ord vil du så formulere over for det menneske, du måske skulle til at have en samtale med? Eller hvilken form for prioritering vil du måske lave i din dagligdag? Når du rent faktisk har mærket efter, hvad er det, der er behov for lige nu. Hvis du har brug for måske en lille fin-tuning eller finpudsning af dine evner i forhold til at regulere dig selv, så du kan være skaber af din egen biokemi, og du kan være skaber af dit eget liv og være herre i eget hus, så du kan præstere på job, eller så du kan være dig selv i et parforhold, eller så du ligesom kan stå stærkere i forhold til dit arbejdsområde, til en stor præstation, du står i, så du kan producere, så du kan være dig, så du kan være menneske, så du ligesom kan slippe kampen og komme tilbage i at være til stede i fred eller harmoni, eller bare være, eller hvad du lige præcis drømmer om. Så har du lyst til det, så
Så bare book en tid på det telefonnummer, jeg lige smider her. Ha' en rigtig god dag. Hej hej.